Hej, det er Lise. Jeg vil her lige lave en lille demonstration af, hvordan man laver en e-faktura til det offentlige. Man starter med at gå ind på virk.dk, hvor man kan få adgang til fakturablanketten. Så trykker man på start. Heroppe er der en mulighed for at logge ind med sin NemID eller en nøglekode til virksomheden, hvis man har det. Så når man har logget ind der med sin NemID, så er man inde, hvor man kan taste virksomhedens EAN-nummer. EAN-nummeret det kan man google sig frem til, og man kan også spørge virksomheden, man skal sende fakturen til, hvad deres EAN-nummer er. Man er nødt til at have et EAN-nummer for at kunne lave en faktura til det offentlige. Vi har et EAN-nummer her, som vi har tænkt os at bruge til den faktura, vi skal lave. Og der skal ikke være nogen mellemrum imellem, for så kan vi ikke få det til at passe. Så jeg kopierer dette EAN-nummer, som vi skal bruge til denne her faktura, og taster det ind her. Jeg har sat min e-mailadresse her og er klar til at trykke opret faktura. E-mailadressen den bruger vi til at få tilsendt en kopi eller en kvittering for, at vi har lavet det. Myndigheden, der skal modtage denne her faktura, skal vi så udfylde her med navn og adresse osv. Det har jeg gjort klar her i et ark. Marienborgvej nummer 128-30. Og postnummeret 4760. Og byen Vordingborg. Og med hensyn til det her med at kopiere herfra og dertil, i stedet for at trykke kopier, kan man bruge Ctrl-C, hvis man sidder ved en PC. Command-C, hvis det er ved en Mac. Og Ctrl-V for at indsætte, eller Command-V for at indsætte på en Mac. Man kan gemme her som en fast modtager, hvis det er den samme virksomhed, man hele tiden sender til. Herover der skal vi skrive det CVR-nummer, som skal udstede fakturaen. Og i det her tilfælde kan man gå ind på cvr.dk, og så kan man her søge virksomheden. Vi skal fakturere for denne her virksomhed her, så vi kopierer deres CVR-nummer og indsætter det på fakturablanketten her. Det er leverandøren, og den hedder Parco Sales. Jeg har brugt den før, og derfor så kender den navnet, og den kender adressen. Og postnummeret og byen, så det gør, at man bare kan vælge dem fra den her liste. Og vi har også et telefonnummer, som de kan ringe på. Så skal vi have fakturanummeret. Her der skal man bruge det fakturanummer, som er det næste i rækkefølgen i den fakturanummerrække, som virksomheden, der udsteder fakturen, anvender. Så det vil sige, hvis man også laver nogle almindelige fysiske fakturer til andre kunder, og ikke kun har offentlige kunder, så er det altså vigtigt at holde styr på, at man ikke bare tager et nummer, det næste nummer, man brugte sidste gang, fordi det kan være, at man har udstedt nogle fysiske fakturer i mellemtiden. I vores tilfælde her, der ved jeg, at vi skal have den, der hedder 09. Og fakturadatoen, den laver vi i dag. Leveringsdatoen, der kan man jo have en dato for, hvornår man har leveret det her. Og i det her tilfælde, der er det den 10. i 9. Så det skriver vi her. Og hvis man har et ordre- eller rekvisitionsnummer, så kan man taste det ind. Hvis der er en personreference, så kan man taste det ind. Det har vi i det her tilfælde, så det skriver vi her. Hvis man har en kontostreng, kan man også indtaste det. Vi skal lave fakturen i danske kroner, så vi ændrer ikke på valutaen. På fakturalinjerne, der kan man få en standard eller en udvidet, hvor der er mere plads. Den ydelse, vi sælger her, er en konsulentydelse. En speciallæge, der har lavet en erklæring, og den har åbenbart et lille nummer også, vi skal have på her. Hvis man har brug for angivelse af varenummer, kan man gøre det. Og i det her tilfælde har vi lavet en erklæring, og enheden den beholder vi bare i styk, men man kan altså vælge, om det er timer eller kvadratmeter eller noget andet, man har solgt, og putte det ind her. Et styk, og prisen er 4.000 kroner uden moms. Så det skriver vi her, og momsen
Den kan man klikke af eller på. Det er jo ikke alle ydelser, der har moms. Men i det her tilfælde har vi moms, og den er 25%, så det skriver vi på. Og så siger jeg så her, beregn den samlede pris. Og man kan nu se, at der er beregnet moms, og den totale faktura så kommer op på 5.000. Så har vi altså fået fakturens pris her, moms med den totale vareydelse, momsgrundlaget, så er de momsen på de 1.000 kroner og fakturen i alt. Betalingsoplysninger. Nu er det sådan, at de offentlige de mener, at de skal have 30 dages betalingsfrist, så det kan vi godt lave den her om, men det ændrer ikke på noget, hvornår de har tænkt sig at betale. Vi kunne godt være så stride, så vi sagde, at det var den 10. i 10. fordi nu har de jo allerede fået den, så det kan jeg godt prøve. Jeg tror ikke, at det ændrer noget, men lad os se. I det her tilfælde skal vi have pengene ind på vores nemkonto, så jeg markerer bare her en nemkonto. Hvis man har et andet ønske, hvis man for eksempel har dem over sin bank, så kan man skrive her, hvad det er for en bank, man vil have dem ind i, eller sin Giro-konto. Hvis man gerne vil vedhæfte et bilag, det kunne i det her tilfælde være, at vi vil vedhæfte lægeerklæringen, så kan jeg gøre det her og vedhæfte. Men nu ved jeg, at de har fået tilsendt lægeerklæringen, så de behøver ikke at få den vedhæftet. Men ellers så kan man gøre det her, så de får erklæringen samtidig med, at de får regningen. Så der er ingen personfølsomme oplysninger på denne her, og ellers så kan man så anføre det nedenunder, hvis der er noget om det. Man kan også give en mindre besked, og ellers så vil man bare sige næste. Nu har vi fået udstedt vores fakturer. Her har vi leverandøren, det er selskab, som vi udsteder fakturen fra. Og her har vi modtageren og personreferencen. Man kan se her, hvornår den er leveret, og der står her, at det er speciallægeerklæringen til de 4.000 kroner og med moms. Og her står der, hvornår den skal betales, og at det er til nemkontoen. Så det, der er at gøre nu, det er sådan set at sige send fakture. Så vi klikker send fakture. Nu kunne jeg jo godt tænke mig, at vi havde en kopi til vores bogholderi, og derfor siger jeg PDF gem kopi. Den er downloadet her. Kopien ligger her. Jeg kan lige åbne den og se, hvordan den ser ud. Den ser sådan her ud. Fakture, udstedt af og så videre. Alt beløbene er her. Og det, jeg gør nu, det er, at jeg printer den, så jeg kan lægge den i vores bogholderi og få den bogført og give den til revisoren. Hvis man har en hel række af fakturer, man skal udstede, så kan man trykke her, opret ny faktura, eller man kan lave en kreditnorm, så siger jeg opret ny faktura, og så starter det forfra. Så er jeg klar til at gå i gang igen med den næste. Så det er sådan, man laver en e-faktura. Tak for opmærksomheden. Hej.